regionens varehuslærerne i Kirkepladsen. Klinikken er lukket. Ved brug for akut lægehjælp træffes lægevagten på telefon 70 150 300. Jeg gentager. Ved brug for akut lægehjælp træffes lægevagten på telefon 70 150 300. Tak. Hej. Mit navn er Medea. Jeg har brug for hjælp. Jeg aner ikke, hvad fuck jeg skal gøre. De var der altid. De har egentlig altid været der, men jeg har altid kunne høre stemmerne. De har altid talt til mig fra et guddommeligt sted i mit hoved. Jeg ved ikke. Jeg kan ikke høre noget mere. De er der ikke mere. Der er ikke nogen, der kan hjælpe mig mere. Det er som om, jeg er helt alene. Som om jeg kun kan høre mine egne tanker. Ring tilbage. Jeg har brug for at tale med nogen. Jeg ved ikke, om jeg oplevede at høre stemmer, som at der har været en stemme i mit hoved, der har sagt, at den skal gøre, ligesom der med mange af mine kolleger, der hører stemmer, ikke? Altså, så er de ligesom sådan, så tror de, at så siger stemmen, at du skal gøre det, eller du skal gøre det, hvor det bliver sådan halvt tvangstankeagtigt, eller sådan noget, ikke? Den måde, jeg ikke hørt stemmer på, men jeg har hørt lyde mere, tror jeg. Og lyde, jeg heller ikke ved, om er der. Der var barn, der hørte dit folk, der løb efter mig på gaden, og når jeg så vendte mig om, så var der ikke nogen. Så det er ikke stemmerne mere lyde. Og ofte så får jeg sådan en filter på nogle gange, hvis jeg bliver stresset, eller så kan jeg godt få sådan en resonansfilter, der kører over min hørelse. Men så giver det sådan, det er ligesom alt det sådan, det lige lidt oversyd i toppen, og ligesom lidt nogle overtoner, der kommer ind og sådan noget, ikke? Og ret blæst. Ja. Og det er også ret ubehageligt. Og ret ubehageligt også, men man vender sig til det, altså. For en måned siden, da jeg sidst havde hende, der var hun også, der virkede hun nærmest sød i et kort øjeblik, fordi så sad jeg i bussen, og så sagde hun hej. Og så var jeg sådan lidt forvirret, fordi jeg havde kørt ind i en måned. Og så sagde hun hej, og så kiggede mig lidt forvirret rundt, og var sådan, hvem siger hej til mig? Fordi jeg kunne godt genkende stemmen, men jeg kunne ikke lige genkende den, kom ind fra mit hoved af. Og så sagde hun hej igen, og så var jeg sådan, åh, det var dig, rigtig. Og så var hun sådan, åh, men du har rigtig søgt ind på Ergo, siger hun så. Og så er jeg sådan, ja, det har jeg. Og så sagde hun bare, jamen du kommer alligevel ikke ind, så det er spildt arbejde. Altså hun er altid meget bestemt. Ved altid, hvad det er, hun vil sige. For mig, der var det sådan, at jamen, det startede med, at jeg var ude og gå en tur for 20 år siden. Og jeg gik sådan og stillede mig selv spørgsmål ind i hovedet, og så begyndte der at komme svar. Jeg havde læst om det i forhold til den spirituelle verden. Og der... så er det jo faktisk, altså så er det rigtig fantastisk at have den der indre stemme, fordi det er det, jeg kalder det, en indre stemme. Og at det er en guide, altså jeg så det som en form for velsignelse, og det gør jeg stadigvæk. Ja, jamen jeg er jo det, der i gammel tid hed talepædagog, som nu hedder logoped, hvor jeg arbejder med alt, hvad der har med sprog, tale, kommunikation at gøre. Jeg har farver forbundet og former forbundet med alt lyd og ord og alt. Det er min måde at huske på. Og jeg kan huske, at min mor, hun sagde, nej, det troede hun, det var noget, alle børn havde. Men hun synes også, at det skulle jeg måske holde lidt lav profil med. Og det tror jeg egentlig også, at sådan er det. Men det er jo regulært. Der er også andre, der har med smagssans og sådan. Jeg har det med former og farver. Hvilken farve har min stemme? Den er sandfarvet. Sandfarvet? Ja. Blød sandfarvet. Er det godt? Ja, det er da en flot stemme. Du har en god stemme. Tak. Ja. Jeg tror, jeg har en relativt dyb kvindestemme. Eller hvad? Ja, ja, det tror jeg. Ja. Måske lidt tør. Og hvilken farve har din egen stemme? Den er lidt svær at høre, men jeg synes, den er noget mørkerød. Men når jeg hører den, ellers så lyder den jo anderledes. Men inde i mit hoved, når jeg hører mig selv snakke, så er den mørkerød. Jeg har beskæftiget mig udelukkende med mennesker, der hører stemmer, og siger syne, har andre usædvanlige oplevelser, kan man måske kalde det. Jeg holdt op med mit fuldtidsarbejde i Aarhus Kommune, hvor jeg havde været ansat som stemmehørekonsulent hele over de sidste 20 år. Men jeg arbejder fortsat nu selvstændig som stemmehørekonsulent i stort set i hele verden. Stop! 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 Jeg holder det fucking ikke ud mere. Jeg holder det fucking ikke ud mere. Hate mails. SMS'er. Idioter, der taler bag min ryg.
Der er jo ikke nogen, der tør konfrontere mig direkte med en skid. I er så fucking modige, når I er på nettet. Mit navn er Medea, og I har sikkert hørt om mig. Det meste af det, jeg har hørt, det er fucking bullshit. For jer er det bare et game. Noget at snakke om hen over jeres klamme kaffe. Sidste nyt, årets headliner. Mor dræber sine egne børn og er fuldstændig ligeglad. Jeg elsker den mand. Jeg elsker de to små. Fuck, hvor jeg elsker de to små. Det tager som regel ikke så lang tid, ofte så er det som korte perioder, hvor det sker. Men det er altid ubehageligt, når det starter. Man tænker, hvad hvis det er fortsat evigt, ikke? Så vil det være. Hvis det er ubehageligt. Ligesom din tus eller sådan, ikke? Og så nogle gange, så kan jeg også, så kan, det er mest sådan lyde, jeg kan godt høre lyde rundt omkring, som jeg tænker måske ikke er der. Men man kan jo ikke være sikker på, at det kan godt være, at der står en eller anden lyd som en elefant ude på gangen, ikke? Men det vil også være mærkeligt. Så tvivlen kommer også til, altså det er sådan tvivlen også nogle gange, altså er der egentlig den her lyd, eller er den der ikke? Altså alle ser vel også forskelligt. Altså sansen er vel bare vidt forskellige fra person til person. Altså det er klassisk gamle efterskole argument, ikke, med, at hvordan kan vi være sikre på, at vi ser den samme grøn? Altså vi er enige om, den er grøn, men hvordan er vi sikre på, at vi ser den samme, ikke? Min mor og min søster og jeg, vi blev nødt til at flygte fra min far, så vi flygtede hjem til min gudmor. Og så kan jeg huske ovenpå, så sad jeg og legede med sådan et legetøj slot. Og så begyndte min stemme. Jeg kan ikke helt huske, hvad min stemme den sagde. Jeg var 6 år gammel. Så jeg kan ikke huske, hvad min stemme den sagde. Men jeg kan bare huske, den sagde et eller andet om det der slot. Eller så var det, jeg legede også med nogle trolde og sådan noget. Jeg kan ikke helt huske det. Det er mange, mange år siden. Men det var første gang, jeg ligesom kunne huske, at jeg hørte min stemme. Den hjalp mig ligesom med at lege og så sige, jamen så kan du bygge det her, og så kan du lave det her. Og den var meget positiv og hjalp mig, så jeg fortalte jo ikke om det til nogen, før den begyndte at blive neutral, da jeg kom i 7. klasse. Sådan lidt mere bare kommentere noget på ting og sådan noget. Og ikke hjalp mig så meget, som den har gjort. Og så da jeg kom på efterskole, så blev den så negativ. Vi ved, at en typisk trigger for aggressiv stemmer er, at når folk er stresset, enormt stresset, eller træt, eller bange. Og der ser vi i dagligt tale, altså, hold da fast, det brænder på. Ikke? Og der kan man få stemmen, der siger, at du skal sælge ild til et eller andet, eller der er ild derovre, du skal ikke gå derhen, det er farligt, eller se syner også. Altså, det er kun et spørgsmål om stemmen. Mange, der kan se, at der er en brændende bygning, for eksempel. Men der i starten, der talte min stemme utrolig meget. Og indimellem, så var det for meget. Fordi det var også, når jeg sad sammen med folk, og det fortalte alt muligt, ikke også? Og det var meget spændende. Jeg synes virkelig, det var spændende. Men jeg havde også læst, at det var mig, der styrede det. Så jeg kunne bare bede den om at tie stille. Og at jeg nok skulle sige til, når jeg gerne ville tale med den. Så det sagde jeg. Og så blev det ro. Og så indimellem, så kom den alligevel og sagde nogle ting. Men det var ting, der var gode for mig at få at vide. Så kom der sådan en anden balance i det. Men jeg tror det, at jeg aldrig har været bange for den. Og at jeg har altid set det som en guide, en ven, noget positivt. Stemmen, det er jo lyd, ikke? Og det er vores personlighed, der ligger der mange gange. Vi siger altid, at stemmen er en sladerhank. Du kan høre på stemmen, hvordan vi har det. Hvem vi er, ikke? Altså, jamen det er da mig, der er vores personlighed. Udover bare den simple lyd og et redskab til at kommunikere med. Jeg var nok mest af alt tiltrukket af Jasons selvsikkerhed. Han var super insisterende. Sådan en mand, der ved lige præcist, hvad han vil have, og hvornår han vil have det. Jeg synes, han var ekstremt sexet. Han synes, jeg var ekstremt sexet og spændende. Og nok også ret mystisk. Han kunne sidde og lytte i timevis, når jeg fortalte om, hvad jeg ved om healing og sort magi, og om stemmerne i mit hoved. Han gjorde altid lidt grin med mig. Altså, i starten plejede han kærligt at sige til mig, at jeg i hvert fald havde forhekset ham. Jeg ved godt, det er en klassiker. Men det hele ventede ligesom.
Jeg gjorde alt, fucking alt for ham. Han begyndte at nedgøre mig og manipulere med mig. Han fik mig til at cutte kontakten til min familie. Han overtalte mig til at droppe arbejdet, fordi det var bedre, at jeg blev hjemme og passede børnene. Det gik også så langt, at jeg begyndte at tvivle på stemmerne i mit hoved. Jeg havde jo længe kunnet mærke, at der var noget helt galt. Men den aften, der brød det hele sammen. Man kan høre stemmerne ind i hovedet. Man kan høre dem udefra komme. Man kan også opleve, at de kommer for eksempel fra radio eller tv, eller fra genstand fra udluftningssystemet, eller ud for rummet flere kilometer væk. En fyr, som jeg arbejder med igennem mange år, troede, at hans stemmer var aliens. De var simpelthen fra en parallel univers. Hvordan kan man arbejde med det? Altså, jo, det lyder spændende. Må jeg høre noget mere? Eller, hvordan lyder stemmerne? Eller, lyder det? Hvad siger stemmerne? Hvor ofte kommer de? Kommer de på bestemte tidspunkter? Hvad er det, der trigger dem som regel? Altså, det er mange spørgsmål. Det er en mand, og jeg spurgte ham, hvad han hedder. Han fortalte, at han hedder Noah. N-O-A-H. Med blokbogstaver. Jamen, det er sådan en neutral kvindestemme. Som lidt bestemt. Hun er meget bestemt, faktisk. Og meget sådan, ting skal gøres på hendes måde. Og sådan er det bare. Det er der ikke noget at gøre ved. Men den er sådan lidt, ikke dyb i det, men stemmen. Men den er sådan, ja, sådan lidt neutral. Lidt mørk, ikke? Ja. Men jeg kan altid mærke, hun er der bag højre øre. Og så er det også der, hun snakker fra. Jeg kan bare, ligesom man kan mærke, der er en i rummet. Eller en, der kigger på en. Rigtig. Altså, jeg kan ikke mærke, hun kigger på mig, men jeg kan mærke, at hun ligesom er der. Ligesom du og jeg, vi sidder her, så kan jeg godt mærke, okay, der sidder en anden en her. Sådan lidt puslenagtig. Det er meget ligesom en tanke, men det er ligesom, der er en anden kraft, eller sådan mere vilje bag stemmen, eller sådan på en måde sådan meget klart, og sådan meget ikke bestemt på den måde, men jo, men sådan, det her vil jeg gerne sige. Den er inde i hovedet, ligesom en tanke. Den føles bare anderledes. Vi bruger som en del af arbejdet noget, der hedder stemmedialog, hvor jeg faktisk taler med stemmerne. For de fleste vedkommende, så især inden for psykiatrien, så siger de, at det lyder meget mystisk, som nærmest voodoo-agtigt eller vækkelsesagtigt. Og det kan jeg godt forstå, men når man ser det, oplever det, så giver det rigtig god mening. Altså, og for stemmehørende selv, hvis de har mod på at prøve det, og hvis stemmerne er med på det, det er en betingelse selvfølgelig, så giver det rigtig god mening. Det er lidt sjovt nogle gange, fordi så siger hun for eksempel, dengang hun var neutral, så sagde hun, du skal gå til højre i stedet for til venstre. Så diskuterede jeg ligesom med hende, hvorfor det var. Så hun sagde, det er fordi, der er flotte blomster derovre og sådan noget. Så hun ville ligesom have, at jeg skulle se de flotte blomster, selvom det var en mega stor omvej. Min far, han døde i slutningen af 9. klasse, som der så også gjorde, at jeg fik synshallucinationer. Men jeg tror også, det har påvirket hende til at blive mere negativ, fordi jeg tror, hun har en eller anden sammenhæng med min far. Altså, jeg tror også, det var, fordi jeg var begyndt at få en masse nye venner, og så var hun sådan, dem skal du ikke være venner med, fordi de er ikke gode for dig. Det sagde hun ikke direkte, men det er det, jeg har forstået det som. Og selvfølgelig var det jo gode med mig, og jeg holdt stadigvæk kontakt med nogle af dem i dag. Men hun var bare ikke særlig vild med, at jeg skulle have nye venner og have en masse nye oplevelser og sådan noget. Fordi at vi er bare ved det der trygge miljø, hende og jeg. Så vi skulle ikke til at lukke andre ind i det. Og så kan det være, indimellem, så er der sådan, så kan jeg opleve det som ligesom en, eller det er automatsnak, eller sådan, at det bare kører. Hvis der er noget, jeg skal forstå, eller sådan, så får jeg en kæmpe smør, og det er enormt spændende. Thank you.
Den aften, der brød det hele sammen for mig. Under aftensmaden fortæller han mig, fuldstændig koldt, at han havde besluttet sig for at gå fra mig, hvor små drenge, Mermerus og Feris, hører det hele. De sidder bare der, helt stille. Han fortæller mig, at han har fundet en anden. Glavke hedder han, direktørens datter. Og at jeg jo nok skal finde et andet sted at bo nu. Jeg sidder bare der. Jeg kan ikke bevæge mig. Der bliver helt stille i mit hoved. Som om alle holder vejret. Der er komplet stilhed. Jeg fortsætter aftenrutinerne, som jeg plejer. Jeg rydder af bordet, fylder opvaskeren, pakker drengenes skoletasker, børster deres tænder, putter dem, kysser dem godnat. De er helt stille. Jeg er helt stille. Komplet stilhed. Mermerus ligger på sin seng. Han tager fat i min underarm. Vi kigger hinanden i øjnene. Vi bevæger os ikke. Vi holder vejret. Vi siger ikke noget. Der er helt stille. Jeg ved ikke, hvordan folk, andre folk har det med noise, men jeg har altid syntes, det er vanvittigt behageligt at lytte til noise. Jeg har altid lyttet meget til, når jeg skulle arbejde, eller når jeg skulle skrive noget. Fordi at hvis jeg sidder og hører nøje eller et eller andet, så er, ligesom, så er der en takt, du kan forholde dig til. Ikke? Eller, så kan du ligesom forholde, nu skifter en tonart der, og nu er det 4/4 her. Og så kan du ligesom analysere musikken. Hvor man med noise, det er 100% abstrakt. Noget af det, jeg hører i hvert fald. Ikke? Så på den måde, der synes jeg, at man... At man pludselig ikke har forholdt sig, det kan være baggrundsmusik. Som jeg synes er meget lækkert. At det er 100% abstrakt, så det går ikke ind og forstyrrer din analyse. Så du kan fokusere på andre ting. Der er både elektroniske noget af noise, som er ligesom effektpedaler, synthesizer, maskiner og alle mulige ting og sager, der genererer lyd, støvsuger eller... Og så er der alt det, du kan se. Så kan du se kontaktmikrofoner på noget, ikke? Så kan du se kontaktmikrofoner på en LP og kaste ned vinduet, ikke? Og så kører det gennem nogle effektpedaler og kører det gennem... Altså det er ligesom, det er bare en legeplads, synes jeg, ikke? For ligesom musik, for ikke musik. Det går ikke så meget, det handler ikke så meget om at spille C-mål eller D-mål eller D-dur eller et eller andet, men det er sådan... Det er med at skabe en stemning gennem abstrakt lyd, synes jeg i hvert fald. Jeg læste om en, og det var nemlig en, der hørte stemmer, tror jeg nok. Det var i hvert fald inden for psykiatrien, men han fik sådan noget, jeg ved ikke om det var almindelig elektroshock, men det var i hvert fald noget med strøm til hjernen. Og lige pludselig, når han gjorde det, så kunne han lide noget helt andet musik, så kunne han lige pludselig lide country og western. Så der blev pillet med et eller andet inde i hjernen, og det synes jeg virkelig var spændende. Altså, hvad sker der lige der? Energien, den bliver anderledes, eller ja. Et eller andet i hjernen, der gør, at han så kan lide noget andet musik, og han kunne virkelig godt lide det, og ellers kunne han virkelig ikke lide det. Det var den der farbror, som var speciel, altså, og som jeg var meget knyttet til lige fra... Og jeg blev født, og han boede så ved mine forældre hjælpe. Jamen, han havde jo ligesom sådan en sjæle sans. Og igen, så tror jeg ikke på det, men det var da mærkeligt. Det var da mærkeligt. Han blev født i 1915, og var i 1500 gram. Og han var født 3 måneder for tidligt. Han er født sidst i september, som han skulle have været født til jul. Og i 1915, der kunne man ikke overleve, når man var så lille. Så jordmoren sagde med det samme, jamen han kan ikke leve, og så fandt hun nogle brædder, hvor hun bandt ham til, så han var pænt rettet ud til, at han skulle begraves. Og så lagde hun ham ud på deres havebord, for ja, at det skulle gå stærkt. Og så efter 2 timer, så ville min farmor gerne se ham, og så var der liv i ham. Og så fik hun ham taget ind, og så blev han jo så faktisk 97. Han døde først i 2012, så... Så, men det var jo ham, der kom på plejehjem sin sidste år. Da. Jeg vidste ikke, at han var syg, men jeg vågnede klokken 2 om natten. Ved at jeg havde drømt, at han kaldte på mig. Og der var, det var igen det der med, lyden var ligesom i rummet, da jeg vågnede. Altså jeg synes, at jeg havde hørt det så tydeligt, og stadigvæk kunne høre lyden. Og så tænkte jeg først, du ringer dig op og hører, om der er noget galt. Og så tænkte jeg, nej,
pjat, jeg tager det op i morgen tidligere, det gjorde jeg så, og da jeg kommer ind i rummet til ham, så siger han med det samme, nå, så hørte du godt, der kaldt. Og så siger de også på plejehjemmet, jamen han kaldte sådan på dig i nat. Men han havde sådan, for ham var det, jamen sådan var det, når han kaldte, så hørte jeg det. Men han havde sådan en overbygning af nogle ting. Altså for eksempel, så kunne han regere heste. Han stoppede engang et spand med løbske heste, der var på vej ind over en sandkasse med en lille pige i, hvor han bare stoppede dem. Altså han fik den der Carnegie-pris for det, fordi han havde jo sat sit eget liv på spil. Han arbejdede meget med heste hele sit liv, og han var meget optaget af heste. Og havde utroligt tag på dem, men han havde også noget med, at han kunne sige, den og den lever ikke vinteren over. Det kan bare huske, han sagde sig der nogle gange. Og vi andre, vi kunne bare ikke se, der var noget. Og så døde folk. Så var det rigtigt. Så han havde sådan ligesom... Men jeg har da tit tænkt, at han har været tvunget til fra start at have antennerne rigtig, rigtig meget ude. Og vide, hvad folk ville ham, og om de ville ham noget, ikke? For at overleve, det har jo nok været noget med liv og død i start, jo. Fyrte Julian James, en amerikaner i 76, skrev en bog, der hedder Origins of Consciousness in the Breakdown of the Bicameral Mind. Lidt af en stor mundfuld, men det handler egentlig i bund og grund om, at vi for flere tusind år siden alle sammen hørte stemmer. Da hjernen var tokammeret inden bevidsthedens oprindelse. Henviser til tidligste litteratur, græsk litteratur for eksempel, hvor de skriver om, at man talte med guderne, især i forbindelse med en eller anden form for rådgivninger. Hvis de skulle tage beslutninger om et eller andet, så måtte de tale med guderne. Meget groft sagt, så handler bogen om, at vi alle som mennesker hørte stemmer for flere tusind år siden. Så det er måske noget, vi gør brug af en besværlig situation, som sagt, en følelsesmæssig krise eller en trauma, at vi har stadigvæk evnen et eller andet sted til at få den hjælp. Thank you.